Glad valg 2011. Velkommen til Glad valg 2011, som nu præsenterer Anne Baastrup fra Socialistisk Folkeparti. Og så vil jeg byde velkommen til det her politiske program, vi har sat op. Og det er sådan, at jeg vil vise nogle film, og så skriver du folk til nogle udsagn. Og så vil Lisette give dig nogle opgaver indimellem, som du så skal løse. Men det kommer vi til. Ja. Og jeg synes, vi skal se den første film, og den kommer her. Frygte medicineren eller andre former for tvangsmidler. Kan det være nødvendigt at tvangsmedicinere henne her ved økonomiske årsager? Nej, det er en diskussion, der har været i et stykke tid, hvor nogle borgmester er kommet med nogle helt færdige udsagn om mennesker med handicap, og det er jo slet ikke vejen frem. Det vi siger i SF, det er, at vi vil have en finansieringsomlægning. Kommunerne, de skal samarbejde forpligtende, og så skal vi i øvrigt have en anden tone i handicapdebatten. Det er fuldstændig uacceptabelt, sådan som det er fuldstændig helt skredet ud. Og folk, de bliver kaldt gøgeunger, og jeg ved ikke hvad. Og jeg ved, der er en borgmester, der foreslog tvangsmedicinering, fordi der var for mange, eller for stort et behov for, at der skulle være folk omkring ham. Det er ikke ordentligt. Så det er, fordi kommunerne de er for små, og fordi de slet ikke er klar over, hvad det var, det handlede om, dengang de overtog hele det her område. Så du synes ikke, det er i orden, at tvangsmedicinere? Nej, det er bestemt ikke i orden. Og jeg satser også på, at vi får en anden tone. Men jeg anerkender, at kommunerne har nogle økonomiske problemer, men det skal altså ikke betyde, at de behandler mennesker med handicap på den her måde. Altså, det er jo kommunalsmedicinerne, der skal sørge for, at det gør ordentligt rundt. Ja, og der foreslår vi så også, at vi får en anden finansiering, sådan at det ikke er den enkelte kommune, der har alle udgifterne til den enkelte med handicap, men at man deles om det på en anden måde. Og det har vi forsøgt at få regeringen til at forstå, at det går ikke. Kommunerne er for små til at klare det, men det vil regeringen ikke være med til. Men det første og største problem i handicapdebatten, det er tonen. Altså, der er jo en fremtrædende borgmester, der kaldte folk gøgeunger og jeg ved ikke hvad. Det går ikke. Sådan kan vi ikke i et velfærdssamfund behandle andre mennesker. Du vil sige, at det er ikke er i orden. Det er uacceptabelt, ikke? Ja. Glad valg 2011! Med den, så synes jeg, at vi skal råbe videre til Lisette, så har en opgave til dig. Ja. Så håber jeg, kan finde ud af det. Ja, ja men som der er blevet sagt, så vil jeg give dig tre opgaver, hvor der også hører præmier med, og dem har vores tegnestue lavet. Det her det er så en blindetest, fordi der er nogle af os, der er svagsynede. Så hvis du tager dem her på. Det gør jeg. Man bliver jo helt nervøs. Det skal du ikke være. Okay. Foran dig om lidt, så kommer der et bord med en kande og et glas, og så er der en gaffel og et stykke kage. Og det er ikke nødvendigt, at du spiser hele kagen, men kun en bid af kagen og så en tår af vandet. Det lyder svært. Så nu kan du prøve at se, om det er nemt. Og så er bordet her, og her er kagen og gaflen. Og vandet skulle så også være her et eller andet sted. Det er lidt langt væk. Jeg synes, du klarer det. Synes du det?
Og så skal jeg have på vand op i den her. Ja. Jeg hælder ikke så meget op. Er det svært, eller synes du, det er let nok nu? Altså, det er noget sværere, når man ikke kan se, det må jeg sige. Og så skal jeg spise et stykke kage, og jeg håber, jeg kan lide den. Hvordan smager det? Det smager fint. Det gør den faktisk. Okay, men du må gerne tage bindet af nu. Okay. Den ser jo fint ud, den kage. Ja. Men jeg synes faktisk, at du klarede det så flot, så jeg synes, du har bestået første opgave. Tak skal du have. Den her. Tusind tak. Og så synes jeg, at jeg vil stille over til Christian igen, som har noget mere at skulle have sagt. Så lytter jeg til Christian. Ja, som du selv rigtigt siger, så har jeg noget mere, som jeg gerne vil vise dig. Hvor mange børn de vil have, og hvornår de vil have dem. Ja, er du enig, Det er jo forlængelse af handicapkonventionen. Mm. Og det skal man jo respektere, men derfor skal man jo også altid tænke sig om, hvor mange børn man kan klare at få. Fordi altså, de der 10 børn i et hug, ja. Det synes jeg godt nok var lidt voldsomt. Mm. Det ville jeg ikke selv bryde mig om. Men altså, er der en grænse? Altså, det er en grænse, som man selv sætter som menneske, ikke? Men man skal jo være i stand til at tage vare på sit barn, ikke? Og det er jo så ens egen afgørelse sammen med eventuelt ens forældre, afhængig af, hvilket handicap man har, om man kan håndtere det. Hvad nu, hvis der kommer forsømte børn ud af det? Ja. Altså, den slags ting sker jo også for mennesker, der ikke har handicaps. Og det, der bare er vigtigt, ikke, det er, at man er meget, meget omhyggelig i sine samtaler med sin kæreste, og meget omhyggelig i sine samtaler med sine forældre. Og hvis man er i tvivl, så skal man lade være. Fordi det, man jo hele tiden skal huske på, det er, at man har ansvaret for et barn. Og et barn er ikke bare sådan en lille sød en, der smiler 17 gange imellem. Et barn skriger umuligt og skider, og jeg ved ikke hvad, ikke? Og ja. Bliver stor og løber ud om natten. Og sådan. Altså, et barn er faktisk en mega stor opgave. Og hvis man er i tvivl, og man kan håndtere det på grund af sit handicap, så skal man lade være. Men, så I sætter ikke nogen grænser for... Det må være sådan, at det er den enkelte, der sammen med sine forældre, finder ud af, kan jeg håndtere det? Og hvis man kommer ind i den der diskussion, så er det jo nok, fordi man måske skal lade være. Og der tror jeg, at det er meget vigtigt, at man også finder ud af, hvor umulige børn de kan være. Og man kan, samtidig kan man slet ikke sove om natten. Og det er imod, at man får børn. Nej, men man skal bare have diskuteret det igennem. Ikke? Mm. Og der er jo mennesker med forskellige typer af handicap. Ikke? Og vi havde her for nogle år siden, der var der et par, som ved et uheld var blevet gravide, og de anede ikke, at de havde fået barn. De kunne slet ikke forholde sig, at de havde fået barn. Og barnet blev fjernet fra dem med det samme. De vidste ikke, hvad et barn var. Og der kan man jo sige, at der er det nok smart, at man bruger prævention. Det er en meget, meget svær diskussion, men det er vigtigt at tage den meget seriøst. Her er Mr. X. Husk at stemme. Det er også dit valg. Så har jeg endnu en opgave til dig, fordi der er nogle af os, især mig selv, der har svært ved at forstå, hvad der bliver sagt her på TV Glad. Så nu får du en blok og en kuglepen, og så har vi lavet en film, og der er 4 personer, som siger nogle ting i hulter til bulter, og så skal du prøve at få det til at hænge rigtigt sammen. Ja. Hej. Hej. Første replik. I aften. Spis. Hvad skal vi have? Har du lyst? Hvad til? Første replik igen. I aften. Spis. Hvad skal vi have? Har du lyst? Hvad til? Anden replik. Eller stak flæsk kylling med.
Du kan spaghetti få med persillesovs. Tredje replik. Det har jeg trådt. Åh, jeg er spaghetti og kylling ældste, siden jeg var en lille pige. Og sidste replik. Jeg skal først sammen med jer lave lektier. Så laver jeg det. Okay. Ja. Hvad fik du ud af de sætninger? De snakker jo om, hvad de har lyst til at spise. Og så får den første pige tilbudt spaghetti med kylling. Mm. Så var der noget med noget persillesovs også. Det forstår jeg ikke helt. Og så til sidst så blev de enige om, at hun lige skulle lave lektier først. Ja, men jeg synes, vi skal se den rigtige version, så okay. Der kommer filmen. Hej. Hej. Hvad skal vi have at spise i aften? Hvad har du lyst til? Du kan få kylling med spaghetti, eller stækflæsk med persillesovs. Åh, jeg elsker spaghetti og kylling. Det har jeg trådt, siden jeg var en lille pige. Så laver jeg det, men jeg skal først lave lektier. Ej, det var ikke helt forkert, det jeg sagde, men det er flæsket og persillesovsen. Den fangede jeg ikke lige. Christian, synes du, at hun har bestået den her test, eller... Jeg synes, at når jeg hører din version om den der, så synes jeg, at jeg hører to vidt forskellige historier. Okay. På en eller anden måde. Ja. Det var så godt. Så jeg dumpede? Ja, efter min mening, så synes jeg, at du var dumpet. Okay, det må jeg leve med. Ja, ja. Ja, men jeg synes faktisk også, at du havde dumpet, fordi du netop ikke fik... Flæsken med. Ja, ja. Og der var også nogle andre ord, du ikke lige fik nået. Ja. Så desværre... Det må jeg acceptere. Her er Mr. X. Husk at stemme. Det er også din fremtid. Så har jeg en film igen, hvor du så skal forholde dig til udsagnen. Ja. Ja. Med handicap skal have den hjælp, der er nødvendig for at kunne være med i samfundet. Ja. Er du enig eller uenig, at handicap skal have så meget hjælp som overhovedet muligt? Ja, det er jo den grundlæggende filosofi i handicapkonventionen. Det er, at vi skal prøve at kompensere for folk med funktionsevnenedsættelse, således at de kan indgå på lige fod med andre i samfundet. Og så er der jo altid en diskussion om, hvad er så det nødvendige for, at man kan blive involveret i samfundet. Men ja, så er det nu, hvis en person koster omkring 7 millioner? Eller... Vi lever i et velfærdssamfund. Og der er det jo klart, så skal man jo så i gang med at se på, kan vi gøre det på en anden måde, så det bliver billigere. Og der ved jeg, at der er nogle borgmestre, der har været ude og sige, det er alt for dyrt med de der 7 millioner kroner. Men så... er der jo så et andet svar, det er, så kan vi lave nogle mindre mini-institutioner, hvor flere med samme handicap kan være på en fælles, på et fælles botilbud. Det er jo en af løsningerne. Men altså, kunne de mennesker, som kommer til at arbejde sådan et sted, kunne de ikke være bedre ud nogle andre steder, sådan som uddannelsesinstitutioner? Hvorfor skal der spares for det og sådan noget forhold til det? Men altså, vi har et velfærdssamfund, og der bliver vi nødt til at kompensere for folks lidelser. Og nogle af dem, der er rigtig dyre, det er jo, fordi de har en udadreagerende meget voldsom facon. Og der skal man jo så finde ud af, hvordan kan vi få den pågældende til at blive stabiliseret, således at han ikke slår, så han ikke stikker af. Det er jo nogle af de mennesker, som er meget dyre at håndtere. Der må vi finde på nogle andre modeller, hvis det er, at det bliver for dyrt for den enkelte kommune. Og der kunne man jo så forestille sig, at vi fordelte pengene mellem alle kommunerne, så den enkelte kommune ikke kom til at have den enkelte ydelse. Fordi der er nogle kommuner, der er meget små, og de kan simpelthen ikke håndtere det økonomisk, men det kan vi jo i hele samfundet. Ja. Men altså, hvordan vil I kunne sørge for, at det styrker i de enkelte kommuner? Hvis det nu er sådan, vi går hen og vinder det her valg, ikke, så vil vi
lynhurtigt nedsætte et udvalg, der skal prøve at finde ud af, om vi kan finde en anden måde at få betalt udgifterne til mennesker med handicap på, sådan at der er flere skuldre, der er med til at betale. Altså i gamle dage før kommunalreformen, der havde man jo et helt amt, der betalte for de her udgifter. Det har man ikke i dag. Det skal vi vende tilbage til. Men er der slet ingen grænse for, hvor meget en handicap med at koste? Altså man kan altid sige vis og vis og vis. Men vi har ikke, synes jeg i dag, oplevet situationer, som ikke kan håndteres. Og det må vi holde fast i. Fordi hvis vi først begynder at gå ind og nivellere, så får vi en ubehagelig diskussion, og så bliver det en abekast hen over kommunegrænserne. Det synes jeg er uværdigt. Det, der er vigtigt, det er, at vi sørger for, at mennesker med handicap oplever sig integreret, og oplever, at de er anerkendt med de ressourcer, de har. Okay. Men med det svar, så vil jeg sige, at vi skal hen til det sætte igen. Ja, ja, så må vi se, om jeg kan bestå den her gang. Ja, men det, som Christian rigtig nok siger, så er det sidste opgave, og det her, det er så, at nogle af os har balanceproblemer og har svært ved at komme op af nogen til af en stol eller noget. Så nu vil jeg bede dig om, for at løse opgaven, så vil jeg bede dig om at holde på din skulder med krydsede arme, og så komme op af sækkestolen. Ah, det var ikke sødt, Jonas. Jeg skal nok gøre det samtidig. Så, det, så du ikke føler dig alt for pinlig på. Det kan man jo ikke. Hvor man går derned. Det kan jeg ikke. Det må man ikke. Det må man ikke. Nej. Hvordan lykkes det for dig? Ja, jeg fortæller ikke hemmeligheden. Så kom jeg op. Men det var lidt svært. Her er Mr. X. Husk at stemme. Din stemme tæller også. Jamen, du har simpelthen bestået den her, synes jeg. Men den sidste kunne du altså ikke lige klare. Nej, altså det der med at forstå flæsk og alle de andre ting, den smuttede lige. Det er jeg meget ked af. Tak fordi du ville komme, ja, og kom godt hjem. Ja. Jeg vil også sige tak for i dag. Glad valg 2011!